indenfor. Velkommen til Nysle Slottet. Nu får jeg lige en hurtig gennemgang. Starter inde i kommandocentralen. Game room. Det første sted, der bliver malet og ordnet, det er herinde. Alt det nyeste gear her. Hækkeklipper, bobspil, brudkjole. Hvad fanden har jeg meget lort herinde? Lige bestilt pizza, udsigt ud over kongeriget her. Hjertet. Husets hjerte. Køkkenet her. Nej, køkken. Vi skal have nyt. Siger Camilla, så det skal vi have. Nyt køkken, nyt. Den der væg, den piller vi ned. Og det har altså noget at gøre med, at Camilla hun har simpelthen brug for lys. Det hun ligger her i lyset og lyser på. Du er rasende i mørket, Camilla. Jeg har altid lys på telefonen, så jeg lige kan... Jeg kan lige lyse en glad. Så er hun lige lidt gladere. Så her. Stue. Junglebro, zone baby. Hun går videre herind. Molly's færdes. Hold da op. Hvad fanden hedder hun malet så flot? Men I kan bare ringe. I kan bare hyre mig som malermester. Så kommer jeg ikke. Jeg kommer ikke. I skal ikke høre mig. Det kan I faktisk. Jeg hader mig. Så er der lige sådan en pæk jord der. Åh, hvad sker der så? Åh, nej. Så er det et bjerg. Så er Molly. Hun er ligeglad. Flere bjerge. Rigtige bjerge. Lorteblik. Lorteblik station. Vi går videre her. Vi sidder ind i en lille gang her. Ja, det er jo en gang. Så det er jo... Lille hyggeligt toilet, hvor jeg kan sidde. Så jeg kan sidde i fred. Det er mit lille, hvor jeg kan sidde her selv. Kan lige... Der er så ikke mere papir. Men så kan jeg bare sidde her. Jeg behøver ikke at skulle på toilet. Jeg kan bare sidde herude og sidde lidt. Og det var faktisk det. Det var huset. Så... Hvad fanden? Hvad fanden er det? Hvad fanden? En ekstra dør? Hvad fanden? Nå, der var mere. Okay. Så kom vi ned og kigge os. Hernede i voksenafdelingen, eller i hvert fald den nedre afdeling. I kender mig. Så er kommandocentral her, og hun ligger orden. Herinde. Harry Potter. Måske lidt. Jo, fandme, det skulle Harry Potter herinde. Så går vi videre herud. Victorial. Lidt frozen servietter. Lidt bajer. Lidt maling. Alt det, man har brug for. Ja, det er så pakkerum. Kasserum. Og pakke alt det her ud. Og også skal have en pizza. Og sådan er det. Og herinde, det er altså et rum, jeg har designet til min kone. Fordi hun er fuldstændig idéforladt. Ja, jeg har lige bygget sådan et walk-in her til hende. Okay, så har lige bygget sådan et lækker walk-in her til hende. Ja, hun har nu kun to par sko. Jeg har simpelthen sagt, at hun ikke har flere. To par sko, det er det, hun har. Det er sådan lige sådan lækker. Så vi går videre. Skal du ikke i bad, Morten? Skal du ikke i bad? Jo. Det kunne godt være, lige skulle have et bad. Hvad siger du, Molly? Et bad bad. Der er lige boble eller andet her. Så her, så kan jeg lige... der skal lige en hængelås på. Så kan jeg lige fange Camilla derinde. Så kan jeg sidde her. I spadbad. Hvad skal hun være herovre? Nøgen. Som sådan en stripper i bur. Har jeg tænkt mig lidt. Jeg skal bare lige have vendt med Camilla først. Jeg ved ikke, hvordan hun er med på den. Hov, hvad fanden var det? Rigtig pornorum, hvor man bare sover. Ja, det er det. Det er herinde, vi sover. Soveplads, ikke en kid andet. Derovre sover jeg. Og så sover Molly og Camilla her. Hov. Hvad fanden var det? Var det et security camera? Ja, det var det. Så var jeg kraft. Det er ikke nogen, der skal komme og stjæle min stuebirk. Masser af terrasse, masser af have. Der er nok at lave.
Og herude har jeg så sådan et lille rum, jeg lige kan proppe Camilla ind i, hvis hun ikke kan opføre sig ordentligt. Nej, selvfølgelig putter ikke Camilla ind i det lille rum. Nej, jeg putter den ind i et større rum. Hernede. Trampolin. Stormskridt trampolin. Ja. Det er sådan noget, jeg lige kan ånde. Det er så ikke mig, der ånde det, men jeg kunne godt. Hvor er der for hernede et sted? Jeg ved ikke. Lige der. Går lige det. Nu sover bare. Perik. Jeg må aldrig vente til mig. Det er altså mit værksted. Hej Molly. Helt deroppe på Wimmer's Way. Jeg kan godt lige få lov til at kigge ind på værkstedet, men også kunne lige lure. Jeg kunne lige lure herinde. Se, hvad jeg er i gang med. Ja. Jeg har grun skov inde på mit værksted. Så får jeg heller ikke mere derfra. Det er fordi, jeg sådan har pizza, Molly. Du kan lukke pizzaen. Hva? Vi sådan har pizza. Ja. Hva? Hvad står på tårnet, Molly? Hvad står på tårnet? Ja. Nu prøver vi at køre Camilla ind i. Valnødetræ. Flammold. Ja. Valnødetræ er dumme fru. Nu bliver det fandme ikke finere. Køleskab. Der er flyttilstand. Jeg ved ikke helt, hvad det er endnu. Men det er fordi, noget med wifi. Jeg kan ikke få wifi. Så det var det. Det var mysli. Myslehytten. Hvad siger du til det, Molly? Perfekt. Så den tager du. Tak for i dag. Det var rigtig fint. Vi vil sige tak for i dag. Nu skal vi altså have pizza og bajer. Og et bag. Så hej hej. Er vi færdige? Jeg har ikke nogen nøgle med.